Og velkommen til den her video. Allerede nu, så stopper vi videoen. Og like. Ja, og Sifu ligger her. Lige der. Hun er så stor, at hun har fanget den lille bitte sniffer. Og ja, de har fået det her. Hun kan fortælle, fordi de får fanget en lille bitte. Så skal jeg lige åbne den her. Kan jeg se den? Lige den der. Den lille bitte sød spidsmus. Og vi var ikke Sifu er den, der har mest energi, men jeg er den bare flot. Jeg tror, hun er herinde. Nej, hun er ikke herinde. Nej, hun er heller ikke gubbi. Er hun her? Er hun inde ved et filme, måske? Hej, Vilma! Vi lige kører den hjem, fordi så er hun meget træt. Men ja. Sif har jo fanget en spil. Jeg fandt det lige. Wow. Det er vildt. Jeg kan nogle tricks her, altså. Husk at like, hvis I synes, at det var nice. Det er super nice, ikke? Super nice. Men ja. Her toilet, hvad siger du? Men så får bare vant til at spise det der. Sådan en slags kælkommer. Og vi har en lille stak af det. Sådan der. De elsker sig. Vi er jo ikke sådan. Og når der kommer det der med, så kan vi jo sige bare helt muligt. Når der ikke er det der med, så jeg ved hvorfor. Så er det bare skældigt. Jeg ved hvorfor, når der kommer det der mad, så skal det skældes, så rører det ud. Altså, hvad er det? Nå, det er musen. Hej mor, hej musen. Mus er også hej. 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 Ja. Morgen ser mange sådan, ja, filmer det. Og ja, morgen optager jeg filmen. Ja. På en gang til, og jeg holder godt fast. Det skete så i gang. Nå. Bare en gang til, imens vi siger. Hej hej!